Rummet er overvåget med videokamera og mikrofoner, så vores spilafvikler kan tale direkte til jer. Yes. Jeg lod dem slå hinanden ihjel. Burde i stedet have brugt jomfruens kys til at tænde tilgivelsens flamme inde i deres hjerter. Skal vi prøve at sætte den her? Okay. Sprang bare af. Den vil til. Guns! Guns. Hey. Okay. Men Nej, det er lop mine nuts, Okay, så så- jeg er gået fra det alle dem, hvor der ikke er. Så det er alle dem, hvor der er et lige antal. Så man kan få det i gang på en måde, ikke? Ja, det er sådan noget. Okay, ja. så der. Hey. Okay. Prøver dem? Vi kan godt prøve lige at putte gunhovederne ned i. Hey. Og en bullet. Ja, det er en. Ja, det er en. Det er en bullet. Hey. Og så tænder vi hjertet. Sådan der. Det var ret. Det er ret sejt. Okay, godt. De ændrer fra Lige om lidt har vi nogle James. life when all. Så giv dem til dem. Vi kan kigge her, hvad de betyder. Der, så den der. Død. Så ensomhed og verden, det er den her. Den der, yes. Yes. Så, den ser rimelig ensom ud. Hey. Vi mødtes i februar, men formåede ikke at etablere en menneskelig forbindelse til vores røgfyldte virkelighed. Virkelighed. Hey! Hey. Er I klar? Så skal der jammes. Okay, er du klar? Ja. At give mit barn væk var et skudhul i min sjæl. Okay. Okay, lad os prøve her. Nummer 1. Og det må være 2. Og hvad siger den? Haha. Oh fuck, he's fucked up. Okay, hvad er dem her? Damn. Og det er en madness. Madness, var der ikke en, der hedder madness? Så. Very Ja. wise. Very wise. Insane. Monstrous. Yes. Ja. Så der tror jeg, det der. Flere tunes. Pas. Noget kun ulykke, så til sidst. Ja. Ja, tak. Og det, vi har den her filmstribe. Hvor filmstriben? Det er en filmstribe. Nå, vent, det er fordi, vi skal gøre det i den rigtige rækkefølge. De er ikke i den rigtige rækkefølge. Nej, det er ikke den rigtige rækkefølge. rækkefølge. Så. Så en. Og så den der, nej. Nej, ikke den her. Så den der. 2. Og så den der. Og så den sidste. The peak of my life. I chose my ambition and lost my happiness. Okay. Farveskift. Stod den i havet, fortrød jeg med det samme. Jeg alene kunne ikke nå den fra skibet, før den sank. Der. Ja, Okay. på skibet. Så man er sådan der. Hey! Jeg er ikke færdig, vi lavede den her. Yes, den skal derned så. Der er noget der. Okay. Gjorde det! Vi er klar til at spille 20. Vi mangler en, gør vi? Det er noget kærlighed i den der. Alle er sol. Og de kan drejes. Og hvad var den næste så? Og den står og klokken den der- midnat. Ja, og den der, den står 5:25. 25, så. Og så skal jeg have... Det er ikke så vigtigt. Ja. Se. Ja. Okay, så der er 5, det sætter jeg på. Yes, og der er 5 guldmønter. 5. Ja. Okay, 5 er hver. Og så 5 også i guld. Ja. Okay, to get the gift of magic,
You must pay the agreed price in stolen coin. You must give your firstborn child away. You can never give your love away. And by the end of your life, you will be judged by the dead. Er vi Bunker, døde? hvis vi er døde. In the beginning, when life was endless and the world was my playground. Så hun har givet sit førstefødte barn for magi, Ja. og hun har aldrig givet sin kærlighed væk. Det virker til, at de her to på et tidspunkt slår hinanden ihjel. Ja. Over hende. Ja, Over hende. Fordi de der to sådan skyder op. Ja. Og så bad den som, at vi skulle gøre det om, fordi hun fortryder, at hun har gjort det. Døm hende ved at samle den sidste Sidste melodi. Okay, så vi skal have de sidste tunes. Døm hende ved at samle. Okay, hun tilbyder os penge for at tilgive hende. Jeg siger det bare. Okay, så er det godt. Men det er jo UV-lys, vi tror det ind i nu. Nej, tunes! Vi skal samle tunesene på en ny måde. Der burde kun være 3. Her står der også noget. 4. Hvis den... Er den her... Den? Nej, det er ikke den. Det er til tilgive. Tilgive. Jeg tror, vi har den her, hvis vi vil tilgive. Er det, vi gør? Vi tilgiver. Lad os se. Baby. Så får hun en baby. Og se, hvor vrede de bliver. Og hun får et barn. Sådan, Der er noget symbolsk her. Nu går hun tilbage til... Penge! Ja, tak. Det var det hele værd. Det var det. Nej, vi sender ind til helvede. Okay, så helvede her. Heppe. Ja, det er nok den her vej, der skal stå. Hvor har vi den sidste? Ja. Nej. Prøv at se, hvor glade de er. Look at them. Det skulle du måske have tænkt over, inden du lavede den her aftale. Med sataner. Jeg synes altså, vi skulle have tilgivet hende. I en anden tidslige vil det måske være sket. Hvor man får bare lov til at se på sådan ilden brænde. Den er... Jamen, hvor var vores penge nu? Til os. Okay. Jeg sagde jo, det blev easy. Easy.